Den hiver den ud af munden på den. Til at sætte den anden er større. Nej, men det gør den jo. Hvis den kan. Oh, den holder bare fast. Men nu kvæler den. Den. Nu kvæler den den anden slange. Ja. Det skal vi da ikke sige til nogen. Nej. Nej, filmer du den, Mathias? Ja. Nu strammer den lige så stille til, den der. Hvorfor gør den der, det ikke bare med halen? Ja, den kunne også komme ned og klemme den anden. Men den er jo større, den kronen der. Hvordan vil jeg? Jeg vinder. Nu kommer han.